12. Ja, god vægt. 2 kilo. God vægt. Halvanden. Det er godt bag, du venter rigtigt. Men det er måske meget godt lige komme til. Ja, det gjorde den anden ikke. Okay, regler. Hvad er det? Bedriftsbog. Bedrifter. Medlemsprogrammer. Okay. Det er meget det næste der. Dual er... Og den er også dual er den her. Yes. God punchboard. Passer den ikke? Passer. Det er nok, ikke? Største brætning i tid, eller noget, det er faktisk ikke Så nu bliver det svært. Nå. Prøv at vente om her. Det ligger helt flat. Ja. Nice. Det ligger så dejligt flat. Altså. Prøv at smide nogle heste på det. Skal vi have Unboxer hesten. Banken. det siger jeg. Jeg skulle lige, fordi jeg synes, den er en odør. Er det det? Er det ikke meget sådan noget økofarve og sådan noget? Det lugter mere end... Det kan snæve sådan noget. Altid. Så var det meningen, den var det ikke sådan, Christoffer? Det var nemlig så. Yes. Den der kan være Og det er faktisk det der. sådan der. Og så tager man den der. Frederiks tag-tøjlerne. Hvad med den der rundemarkør der? Den der træhest? Den er lidt vigtig. Det er sådan noget unicorn, ikke? Det er godt gjort. Jeg er helt skudt over. Det er jo stadig en fejl, vi ikke havde på med det. Der var en unicorn, ikke? Det havde været... Havde misset target audience fuldstændig. Men det havde Men været... Vi havde elsket. Skal vi næsten se et løbsprogram, så Jo. med hestene? Vedløbsprogram. Først vil jeg gerne se, at hestene havde det videre. Hakke hestekort og... Man prøver at tage pakke hestekort ud af. Jeg skal bare lige se reglerne engang. Den klassiske. Jeg kæmpede i hvert fald nu lige med det. Hvad er det, man ser? Det ser meget visuelt lækkert ud, det der. Det er også meget god. Hvor man tænker, den har jeg lyst til at læse. Det er dine, du skal overskue. Ja, De er fandme lækre. Jeg er sikkert nok godt. Og bedrifterne. Små og store sejre og legendarisk stald. Hall of Fame. Må vi se hestene? Prøv bare at lægge dem ned. Fedt, mand. Hvad med galopkort og løbskort? Prøv bare at tage dem alle sammen ud. Fedt, mand. Altså, man får noget for penge, ikke? Man går ombord i. Høj her, altså. Mindre detaljer, det skal du passe på stemme. Altså, jeg udfordrer til at spille Classic Derby på 60 minutter.
120 år. Det er godt lige sådan noget. Det er dejligt. Det er så meget. Vil du lytte mig? Det kunne være fedt. Altså. Det tager 10 plus minutter at spille. Ja. Det er 60 minutter så. Det er ikke forkert. Det er sgu lækkert. Fedt. Du er glad for, ikke? Meget glad. Det er sådan rigtig godt forestille, synes jeg. Jeg kan rigtig godt lide De her den til også pæne ud. Ja. Jeg har lyst til at stå derinde. De her, de er Ja, også blevet præcis. gode. Jeg har lyst til at Ja, det er også blevet rigtig fint til classic-kortene. Ikke alt muligt. Det er bare nemmere at se der. Og så det der, det er til den klassiske, og det er til den moderne. Det Okay. samme med lyskortene her til De moderne. der til den moderne, okay. Ja, så er det lidt mere klassiske look Ja, der. de har lidt mere sådan. Ja. Det er klassisk. Jeg har lyst til at have det som en væg derhjemme. Det kan jeg også lave. Den er bare bekymret. Du ham der til mail? Sådan en, ja. Nå, det kunne jeg også godt gøre. Det kan godt være, jeg skulle have. Lækker, lækker. Ja, det var faktisk lige det. Det var, jeg havde bare fuldstændig glemt at tjekke egentlig. De vil ikke prøve at flippe kortet en gang, og så lige se alle de nye elementer, hvordan de passer på... Så laver jeg en af de der sukkerknaski, hvordan de passer ned i her. Yes. Fedt. Lækker, lækker. Der går lidt her også. Altså, det var en god løsning. Det der. Det var det.